Der var engang en pige, hun hed Lucy. Hun skulle være alene hjemme. Hun var fattig og boede i en gyselig skov. Nu var klokken blevet mange, så hun tog nogle røde bær og spiste dem. Derefter gik hun i seng. Men pludselig kunne hun høre nogle klokker ringe. Hun begyndte at få kuldegys. Hun rejste sig fra sengen og gik ud i stuen. Hun kunne pludselig høre en stemme sige: Lucy, hvor er du? Lucy blev sindssygt bange. Hun skyndte sig ud i skoven og løb så hurtigt hun kunne. Hun så hurtigt tilbage. Råbte Lucy skræmt. Hun så en mand løbe efter hende. Han havde en sort frakke på og en kniv i hånden. Hun skyndte sig at løbe, for hun var cirka kun 10 meter bag hende. Hun fandt en busk at gemme sig bag. Manden kiggede sig rundt, og han gik heldigvis den anden vej. Pludselig stod han bag hende. Han tog tape rundt om hendes mund og reb rundt om hendes hænder. Så bar han hende hjem. Han tog tapen af og rebet af hende og sagde: Gå ind, jeg slipper dig fri. Da Lucy åbnede døren, var der meget mørkt, men hun kunne se, at hendes forældre var kommet hjem. De liggede døde på gulvet. Manden, der løb efter Lucy, stod i vinduet og smilede. Hendes mor havde en kniv i brystet. Der var også blod på kniven. Pludselig lå Lucy i sin seng. Der var også lyst udenfor. Hun gik ud i stuen, og hendes mor og far havde noget morgenmad til hende. Har du sovet godt, Lucy? Sagde mor til Lucy. Lucy svarede: Hvor jeg har haft mareridt. Lavet af Bjørk og Astrid.